Jeg er en maler, der har behov for at give udtryk for nogle ting i stærke farver. Jeg bor et meget smukt sted, synes jeg. Herude mellem Lemvig og Harboøre på en bakketop, hvor jeg kan kigge ud over landskabet. Og når jeg sådan dagligt går en tur, altså hunden skal luftes, vand, det er regnvejr eller solskin eller hvad det er, jamen så nyder jeg de der vidt forskellige indtryk, der skifter. Men også vejret kan skifte fra det ene til det andet. Men den der ro og stilhed, den er rigtig god, når man skal gå og finde sit eget udtryk, og hvordan man selv skal gribe sagerne an. Farverne er noget fuldstændig grundlæggende, når jeg skal male billeder. Det er sådan set grundbestanddelen. Altså, det er det, jeg er mest bevidst om, når jeg oplever nogle farver og har lyst til at udtrykke dem igen. Og når jeg tager penslen i hånden, så drejer det sig om at gengive nogle farver eller en farvesammensætning. Der er som regel også altid et motiv i mine billeder. Jeg indretter sådan, at jeg skal se på et eller andet og gengive det. Men ofte så bliver det med motivet, det kommer lidt i anden række. Det kan være meget løst malet, og nogle gange kan man måske ikke fuldstændig entydigt se, hvad det er. Nogle kan få en ting ud af det, andre kan få lidt andet ud af det. Det kommer lidt i anden række. Farverne er det grundlæggende i selve maleprocessen der. Det er et eller andet, der bliver til undervejs, og når jeg så er færdig med processen og ligesom er kommet på afstand af den, både fysisk på afstand af billedet, men også tidsmæssigt, så kan jeg ligesom begynde at se, hvad var det egentlig, der foregik. Så kan jeg blive mere bevidst om det. Men der sker nogle ting undervejs, som jeg ikke ved, hvad er. Farverne, det er dem, jeg er mest bevidst om. Jeg har været ude at rejse nogle gange, og har haft nogle rejseoplevelser, som jeg har levet højt på i mange år, som jeg kan vende tilbage til og finde inspiration i. Hvad det har været Indonesien eller Thailand eller Tibet. Nogle enormt stærke farveoplevelser, der foregår rigtig meget. Men også indtryk til andre sanser. Der er lyd på. Man kan høre alverdens ting og sager, mærkelige sprog og dyre og lyde og musik måske. Sanseoplevelser, altså lugteoplevelser, hvad der ikke bliver solgt på sådan et marked, det er utroligt. Krydderier, alt muligt mærkeligt. Så efter sådan en tur, der føler jeg, at sanserne er blevet bombarderet på kryds og tværs. Der er virkelig røget noget ind på skærmen der hos mig. Og når jeg kommer hjem, så har jeg noget, jeg skal give udtryk for igen. Når jeg går ud og maler og tager mine farver, så har jeg fuldstændig frihed til at gøre lige, hvad jeg vil. Altså man kan sige, det har vi jo også på mange andre områder, men altså, når vi er sammen med andre mennesker, vi må tage nogle hensyn og så videre. Vi kan ikke bare rulle os ud fuldstændig, som det passer os, og køre vores eget løb eller sådan nogle ting. Vi må indrette os efter forskellige forhold, ting og sager. Når jeg går herud og maler, så oplever jeg en meget stor frihed. Inden for de muligheder, farverne giver, der kan jeg gøre lige, hvad der passer mig. Det er jo en fantastisk følelse, at alt faktisk kan lade sig gøre. Jeg lytter til rigtig mange forskellige slags musik. Alt fra klassisk og til rockmusik. Der er ingen grænser næsten, og det hænger sammen med, at det udtrykker et utroligt stort følelsesregister. Jeg hæfter mig nok meget ved, at der er den sammenhæng, den rytme, der binder musikken sammen i et forløb. Det er vigtigt, og det er noget, jeg kan bruge i maleriet også. Fornemmelsen af sammenhæng. Den oplever jeg i mange slags musik på mange måder. Altså både når jeg lytter til musik, og når jeg selv spiller lidt som amatørmusiker også.
hvor jeg ligesom kommer ind i musikken på den måde, at jeg selv frembringer den. Altså på et tidspunkt føler man ligesom, at man er færdig med processen, eller med det, der er foregået. Man er ikke så meget inde i processen, man stiller sig mere udenfor og kigger som sådan en beskuer. Og det betyder nok, at man er ved at være færdig med et maleri. Man har ikke så meget mere at fortælle. Det kan selvfølgelig godt være, at der er nogle ting i billedet, der lige skal rettes. Altså, der er nogle lovmæssigheder, noget farve, balance og komposition, der ligesom skal være i orden, og det kan være, at man skal gå ret lidt på det. Men når man føler, at man er færdig, så er det nok, fordi man ikke har mere at fortælle, og så er man sådan grundlæggende ved at være færdig med billedet, tror jeg.